Hej og velkommen til Two Lines, og jeg bruger min iPad til at optage med. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg skal sætte min kamera op, så jeg kan have noget lidt mere til jer. Specielt når det er sådan en... Det skulle være en gyser. Jeg ved det ikke, jeg så Michael plejer lige at spille det, fordi det, jeg har rigtig svært ved at finde de her gyser. Baner og sådan noget. Så jeg tænkte på, ved du hvad, nu går jeg lige på hans kanal. Han plejer at finde noget sjove ting og det. Så lad os skynde og se, hvad det er. Nu skal jeg lige finde min mus. Den er væk der. Play. Two tender lines. Perfekt. Care line, careful drone. Two for life. Okay. Okay. Flot grafik. Okay, jeg vågner op der. Okay. Lad mig lige se. Kan man ændre på grafikken? Nej, det kan man ikke. Okay, vi er her. I en tom rum. Okay. Ah, der er noget udenfor. So what? Er nogen, som kommer efter mig? Er der nogen efter mig? Eller er det bare... Der er noget der. Okay. Nu kommer jeg. Kan jeg hoppe? Jeg kan ikke hoppe. Nu kommer jeg derover. Jeg skal derind. På en eller anden måde. Nu gør det. Okay. Og der er en. What? Er der nogen efter mig, eller er det... Nej, hvor er det creepy det her? Oh shit, hvad er du? Hvem er du? Okay, Jeg er døde. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, jeg skal op der på en eller anden måde. Så der er en efter mig. Okay, lad os lige prøve, om vi kan tage den samme vej igen. Uden at den der mærkelige tingest gik efter mig. Der er ikke noget sådan rigtig skræmmende. Holy shit, man, du er hurtig! Nej! Hvad den fanden vil du have? Jeg skal kunne løbe forbi dig! Du er hurtigere end mig! What the f***? Hvis jeg lige, det var ikke bare noget chok, man, men det er lidt svært, når man ikke ved, hvor langt bag vi er der. Okay, nu er jeg her. Godt. Jeg stak af fra ham, tror jeg. Der er nogle trapper her. Flere trapper. Perfekt! Jeg elsker trapper! Trapper er min ven. Altså, jeg kan godt lide stemningen i spillet. Den der monster-ting, eller hvad det er. Det ved jeg ikke helt om, fordi den er lidt for bizarre efter min mening. Der er ikke noget specielt i det, men jeg elsker stemningen. Jeg tager den bare denne her vej. Ned igen. Hvor er han inde? Oh shit, du er der. Okay, jeg går ned. Nej, jeg er op her igen. Du
Det var ikke meningen, okay. Okay. Nu skal jeg lige se, hvad for en vej jeg tog. Der, måske. Ja, problemet er, at jeg kan ikke se, om det er den samme, som jeg har gået op af, eller om det er en gammel en, som jeg har gået op af. Jeg tror faktisk, jeg kommer op på samme sted som før. Nej, nu går jeg væk. Nu, Jeg så nogle Minecraft-players lige spille. Jeg kiggede lige et minut, og det så virkelig spændende ud. Men der var ikke den monster efter ham. Okay. Jeg tror bare, jeg stopper. Det her var bare en lille video, som jeg ville lige lave. Fed stemning. Altså, jeg synes absolut, I skulle ind og prøve det. Altså, det virker, det er gratis, skal det lige siges. Fed stemning. Jeg kan godt lide. Jeg plejer ikke at kunne lide gyserspil og sådan noget, men jeg kan ikke lide jumpscare. Jeg elsker gyserspil. Bare ikke jumpscare, hvor de bare lige pludselig kommer fra, som han gør. Det ser ud. Meget primitivt. Så jeg går ud fra, at jeg siger tusind tak, fordi I så med. Det var en kort, meget, meget kort video. Meget mærkeligt. Jeg ved, Mike plejer, han har spillet det, som sagt. Og han... Jeg tror, han fik indført, at han plejer hvert fald ikke at stoppe, når han laver de her. Det gør jeg, fordi det her, det er godt nok. Det er for mærkeligt for mig. Jeg vil hellere lave nogle videoer, hvor der faktisk sker noget. Det her, det er meget forvirrende. Specielt når der er så mange forskellige trapper. Så, fedt.